Vi haster videre. Næste levende billede på scenen. Charlotte Rønhof kommer nu og præsenterer det her større analysearbejde, som har fået det måske noget svulstigt til State of Nation. Charlotte, du tager den herfra. Tak for det. Ja, og det har jeg glædet mig til. Jeg er, som mange af jer vil vide, formand for ATV's projekt Guide til et resilient Danmark. Og jeg har fået lidt tid i dag til at fortælle om vores opdatering af State of the Nation-rapporten, og også den særanalyse, vi har lavet blandt et udsnit af science- og engineering-virksomhederne. Det kommer til at blive rigtig meget tal, og derfor også lidt tørt, så jeg håber, I stadigvæk har lidt kaffe i kopperne. Fordi Askav fortæller, at I må ikke forlade lokalet, mens jeg taler, og jeg holder øje. Skal vi se en gang her. Ja. Så som sagt, så lancerer vi i dag, det er faktisk vores anden rapport i Guide-projektet, og det viser science- og engineering-virksomhedernes betydning for dansk økonomi. Og rapporten, den håber jeg, I har taget i hånden, den ligger på bordene til jer, og den består af to delrapporter. Den første, det er en registeranalyse, der kortlægger Danmarks population af science og engineering virksomheder og deres betydning for dansk økonomi. Og det er jo en gruppe af virksomheder, som vi har haft fornøjelsen af at følge efterhånden i en årrække. Og der har vi vist, at de, udover at være et omdrejningspunkt for teknologisk udvikling og omstilling, ja, så er de også en motor for vækst og velstand i Danmark. Den anden delrapport, og det er sådan lidt specielt, I skal ligesom vende den på hovedet, altså om og så på hovedet. Det kræver ret meget sådan motorik, men hvis I lige gennemfører den øvelse, så kommer I om til den anden delrapport, og det er en spørgeskemaundersøgelse, hvor vi har spurgt ind til, hvordan knap 100 danske SRE-virksomheder aktuelt forholder sig til teknologisk omstilling og arbejder med kritiske teknologier, og det kan jo for eksempel være kunstig intelligens. Og den undersøgelse, den viser med al tydelighed, at teknologisk omstilling, det står simpelthen øverst på virksomhedernes strategiske agenda. Og de efterspørger, det kommer jeg tilbage til, men de efterspørger politisk prioritering af teknologier, der er kritiske for Danmark. I kommer også til lige om lidt i den efterfølgende paneldebat, debatter, og møde nogle af de virksomheder, som medvirker i analysen. Og bare lige helt kort, så vi alle sammen er med, så definerer ATV science og engineering virksomheder, eller som vi kalder dem i daglig tale, det er jo en del af vores daglige sprogbrug, det håber jeg derfor alle sammen, ikke? Daglig tale, så siger vi SRE virksomheder. Og det er virksomheder, som er vidensintensive, de har en betragtelig andel ansatte med STEM-baggrund, og eller de har forsknings- og udviklingsudgifter. Og de her SRE-virksomheder, de er ligesom kernen i det økosystem, som selvfølgelig også består af uddannelsesinstitutioner, forskningsinstitutioner, rådgiver, investorer osv. Alle sammen igen omdrejningspunktet for teknologisk udvikling og omstilling i Danmark. Og vores analyse viser, at der i hvert fald i 2021, det er det sidste registertal, vi kan få, der var der 2.616 virksomheder i Danmark, som indfrier vores SRE-kriterier. Vi gør også det, at vi alt efter andelen af STEM-kompetencer og forsknings- og udviklingsaktiviteter, så karakteriserer vi dem også som henholdsvis forskningsintensive, vidensstærke eller driftsorienterede. Og SRE-virksomhedernes bidrag til Danmarks BNP, det er massivt. I 2021, der udgjorde det 405 milliarder kroner, og det svarer faktisk til 16% af Danmarks samlede BNP. Det er til sammenligning 36% mere end hvad industrien som helhed bidrager med. Den samlede bruttoværditilvækst fra de 7.326 virksomheder, der i Danmarks statistik kategoriseres som industrivirksomheder, det var 298 milliarder kroner. Og det er jo sådan nogle meget astronomiske beløb, når vi befinder os deroppe i milliardklassen. Så bare lige for at sætte lidt billeder på, så svarer SRE-virksomhedernes BNP-bidrag til de offentlige udgifter til det danske sundhedsvæsen,
plus de årlige udgifter til miljøbeskyttelse, plus det historiske forsvarsforlig fra 2023. Ser vi så på dansk eksport, og det er jo super vigtigt, så kommer næsten halvdelen af Danmarks eksport fra SAE-virksomheder. Og det er en tendens, som I kan se, der har været stigende frem til 2020, og det kan vi alle sammen huske, at det var jo her, hvor vi blev meget nervøse for spredning af coronavirusen, og det lukkede jo store dele af verdenshandlen ned. Men den eksportnedgang, vi lige så i 2020, den blev hentet rigeligt hjem i 2021, hvor SAE-virksomhederne sendte varer og tjenesteydelser ud af Danmark for knap 760 milliarder kroner. Og hvis vi igen lige skal sammenligne, så eksporterede industrien som helhed i 2021 for 518 milliarder kroner, altså 32% mindre end den her gruppe af virksomheder. SAE-virksomheder, de er også betydeligt mere produktive end både industrivirksomheder og også hvis vi sammenligner med erhvervsvirksomheder i Danmark generelt. Det vil sige, at de skaber mere værdi per ansat end øvrige virksomheder. Og i 2021, der beløb det sig i gennemsnit til godt 1,2 millioner kroner per årsværk i SAE-virksomheder. Så kan man sige, at en stor del af produktivitetsforskellen, den kan jo tilskrives den velkendte akademikereffekt. Som vi ved, så giver højt uddannede også højere produktivitet. Og det kan man jo sige i parentes er et faktum, som regeringen med sin kandidatreform kraftigt benægter. SAE-virksomheder, de har per definition en højere andel af medarbejdere med videregående uddannelser end den gennemsnitlige industrivirksomhed eller erhvervsvirksomhed i Danmark. Men selv hvis man tager højde for denne effekt, vil udelukkende, som I kan se her, udelukkende at sammenligne med virksomheder med en tilsvarende andel medarbejdere med videregående uddannelse. Altså nu sammenligner vi sådan en til en, så kommer SAE-virksomhederne ud med en højere produktivitet. Og det betyder jo, alt andet lige, at virksomheder, der baserer deres forretning på en høj andel af medarbejdere med en videregående uddannelse inden for STEM, de er mere værdiskabende. Så hvis jeg lige sådan skal runde op her på den første, eller samle op på den første del af rapporten, så har vi nu vist igen, at SAE-virksomheder er en motor for dansk økonomi. Og derfor så vil en styrkelse af den her gruppe af virksomheder også være en særlig gevinst for det danske samfund. Så derfor så er det vigtige spørgsmål jo, hvad kræver det? Hvordan kan vi styrke dem? Og det spørgsmål har vi fået input til at besvare for de her knap 100 verificerede SAE-virksomheder, som deltog i den spørgeskemaundersøgelse, som ATV gennemførte her i foråret. Og det er det, I finder i den anden delrapport. Og her spørger vi blandt andet ind til, hvad vejer tungest i virksomhedernes strategiske planlægning. Og det absolut vigtigste tema for virksomhederne, det er at forholde sig til teknologiske udfordringer. Herunder også, hvordan anvender vi nye disruptive teknologier. De er også optaget af arbejdskraftsmæssige og økonomiske udfordringer. I samme boldgade, så er vi så spurgt ind til, hvilke udfordringer har potentielt størst konsekvenser for virksomhedernes konkurrenceevne i de kommende 2 til 3 år. Og her tegner sig samme billede. Teknologisk udvikling og omstilling, det er også det vigtigste tema for at øge virksomhedernes konkurrenceevne. Og mangel på arbejdskraft er den største trussel for konkurrenceevnen. Så skulle man nu bare vælge 2 steder at sætte ind for at styrke SAE-virksomhederne, så ville det være at forbedre mulighederne for teknologisk udvikling og omstilling, og sikre adgang til den nødvendige arbejdskraft. Og når det så kommer til behovet for arbejdskraft, så er det tydeligt, hvor skoen trykker. Og det er jo ikke nogen overraskelse for nogen i det her lokale.
Langt de fleste af de adspurgte SRE-virksomheder, de svarer nemlig, at de har haft vanskeligt ved at rekruttere ingeniører og øvrige kandidater med en længerevarende uddannelse inden for tekniske, naturvidenskabelige og sundhedsvidenskabelige fag, altså hele STEM-gruppen. Og her kan man jo godt føle, at man mere bor i omvendtslev end i Danmark, når regeringen antagelig mener at gøre noget godt for Danmark ved at fjerne pladser på ingeniør- og IT-studier. Helt på månen. Det er præcis de kompetencer, som virksomhederne skal bruge for at forholde sig til alle de her teknologiske udfordringer. Eller, hvis man skal sige det med andre ord, netop den udfordring, som jeg lige viste, der fylder allermest på virksomhedernes agenda. Så har vi også spurgt, hvilke tiltag, der kan gavne virksomhedernes konkurrenceevne. Og her peger virksomhederne, størstedelen af dem, på en stærkere politisk prioritering af strategisk vigtige teknologier. Og derudover så efterspørger de i højere grad, det er også meget spændende, en stærkere koordinering mellem virksomheder og universiteter om teknologisk udvikling. Og man kan sige, at det underbygger jo alt sammen det behov for en national teknologistrategi, som vi ATV har identificeret i vores arbejde med science og engineering, og som vi også hørte Carsten tale om lidt tidligere. De to delrapporter, samlet i den ene, som vi lancerer i dag, det hviler faktisk på et efterhånden ret solidt fundament, som ATV har bygget op gennem de seneste 7 år. Her har vi nemlig gennem analyser og også en række studieture dokumenteret science og engineering stigende betydning for geopolitiske magtforhold og for regionernes konkurrenceevne på global plan. Vi har også vist betydning ikke mindst for global bæredygtighed og også resiliens over for en lang række globale udfordringer, mange af dem, som Anne-Marie lige talte om. Og det er ligesom hele det fundament her, som ATV's projekt Guide til Resilient Danmark bygger på. Hovedfokus for projektet, det er nemlig de store samfundsudfordringer, som vi, ligesom resten af verden, aktuelt står overfor. Og hvor håndteringen af de her udfordringer, altså hvordan vi kommer igennem de udfordringer, det har afgørende betydning for vores økonomi, for vores konkurrenceevne og for vores sikkerhed. Og fællesnævneren for løsningen af udfordringerne, det er teknologi. Det er det ikke alene, det er indlysende, men det er det i meget, meget høj grad. Og det er det jo uanset, om det gælder udfordringer inden for miljø, biodiversitet, klimaforandringer, sikkerhed eller sundhed, you name it, svaret er teknologi. Og hvad så? Ja, det kalder jo så bare for at gentage mig selv på en teknologistrategi for, hvordan vil Danmark angribe den her omstilling? Hvordan vil vi konkurrere en stadig mere, ret vigtigt at understrege, stadig mere intensiv og global konkurrence om at udvikle kritiske teknologier? Og jeg er personligt meget, meget mere nervøs for, hvad der sker i Kina, end vores tech-ambassadør er. Men det kan jo også være et personligt synspunkt. I Guide-projektet, der fokuserer vi i hvert fald på at accelerere Danmarks omstilling til stadig mere fossilfri, biobaseret, digitalt understøttet teknologier. Og hvordan vi arbejder med det, og hvordan vi kommer til at gøre det, det kommer I til at høre meget, meget mere om i dag. Så afslutningsvis så vil jeg bare takke vores sponsorer, som har muliggjort arbejdet. Herunder også den analyse, jeg lige har præsenteret for jer i dag. Tusind tak til alle vores sponsorer, og mange tak for opmærksomheden.